det er dig, der skal på arbejde. Jeg kan ligge og snipe. Det tror jeg da nok. Så må vi jo se, hvad der kommer ud af det. Jeg siger ikke noget. I say nothing. I say nothing. Mikael Gud. Shima Kars Fletcher Kageo Kageo Fubik. Det bliver ondskabsfuldt, det her. Det eneste, jeg har bedre artilleri i på det andet hold. Nogen som helst, det er deres destroyers. Kan du se? Kan du se? Did you see what happened to Larry? Battle starts. Nå, så skifter til HE fra start. Hvad cap point vil vi gå efter? Med 5 destroyer på deres hold? Ja. Det går jeg ikke efter nogle cap points. Jamen, hvad for en vil du gerne back up ved så? A og B. Ja, B-ish, men jeg rammer i hvert fald over. Mod øst. Ja, yeah. Og Sau, han går godt nok mod A. Tror vi skal følge efter ham. Jeg ligger og sniper bagved. Slagskib i front, hvor der er så mange. Det er der All Shimakar. Ikke en god idé. Og gå sammen med vores Sau, så fordi han skulle være en rimelig okay DD-hunter. Sau, det er et flydende terrorvåben. Jeg har prøvet at gå op. Prøv med, der står Allah Akbar på siden. Ja, det er simpelthen bare stormer frem med. Det skal du råbe hver gang, inden du trykker på knappen. Allah Akbar! Terrorists win. Har du egentlig set nogen, der har lavet den video? Allo Akbar Mine, tror jeg, den hedder. Nej. Så masser af forskellige klip af folk og figurer fra Disney, så der råber Allo Akbar ind i springen. Jo. Virkelig, virkelig forkert. Svært, svært at lade være med at grine af. Oh, der er en del i den genre. Det er rigtig mange. Når jeg er færdig med det og sender dig et link. Jeg vil dog høre, at du griner. Jeg vil høre, at du skal være på mikrofonen, når du ser den. Det er kravet. Er det et link? YouTube. YouTube. Ja, men hvad for en video? Ja, det finder du ud af. Det er bare, hvis jeg har set. Det er så ikke tid. Det er meget. Hvis den er god, så griner du af den. Nå. En Fletcher ind. Ja. Der. Ja. Er det fornuftigt at brænde så? Og to kakkerrør ind ved dig. I don't like. Bare lige så. Så ram dog. Ej. Så rammer jeg med en AP ingen skade, seriously. Jeg har en tierpizza og Marke op mod jer, men den skulle I kunne tage. Sådan de ikke har lavet at tage nogen backer. Så for op også. Tierpizza og Marke. Ej jo, hvad? Kutuzov. Og bare sav han har sig. Nope. Han er. Jeg er nødt til at tage det her meget, meget tålmodigt. Skal jeg prøve at skyde? Jeg kan ikke skyde på Gudsovn. For kort afstand. Eller for kort rækkevidde. Lortet spil. Ja, du sagde det. Du er fuldstændig jinx, så jeg skulle ikke være lukket på i aften. Hvad har du gjort? Ikke for at spille divisionen med mig i hvert fald. Det kan jeg sige. Gå i seng, Søren. Du er jo fuld.
Det er også næsten det eneste, der var lidt værd. Men jeg kan sige, at jeg har ikke slået min rekord i losing streak. Nå, der kom de første faner, Torps. Lad os se det crap der. Jeg logger bare fra det. Fuck det. Yep. That's gonna hurt. Welcome to my world. Be wide open. Alle de andre ligger over i øst. Så er cargo på vej ned imod dig. Could use some help here. Det er bare en joke, det her. Og død til Tupin. Yay! Bum! Yankee, hvem var det? Det var deres bag. Du kommer ikke til at vinde. Det kan jeg sgu bare fortælle dig. Hvad er det? Hvordan gør du det? Jeg kan have en periode, hvor det går rimelig, og en periode, hvor det går godt, og så lige pludselig har jeg den her en dag, hvor det bare... Retter mig ikke en skid. Så sidst jeg havde en dag som det her, hvor jeg havde besluttet mig, hvor jeg bare, åh, nu har en historie. Jeg ved det godt, jeg har loadet HE. Hvis bare jeg kan nakke ham, hvis bare jeg kan nakke ham. Der tror jeg, spillede lige omkring 50 eller 60 spil. Spillede hele natten. Så jeg havde... Jeg rammer ikke en skid. For helvede, der er noget lort. Og Savn går efter mig. Tror han prøver torpedoer? Naturligvis, naturligvis. Og den afstand. Ja, så... Åh, Shimikaze! Det er Kagero, 1,8 km fra dig. Han er MK. Så ramming speed. Ja, speed is gonna no ram up. Nu skal jeg fandme bare ikke misse. Kom så, kom så. But everything else fails, go for the ram. Det havde jeg ikke regnet med. Du vandt dig hardt i dag. Oh god. Hvordan fanden er det, du er på vej? Han har nok ligget og brugt offensive smoke, eller whatever. Han ligget der, og han har ikke været opmærksom på, at røgen løb ud. Tror jeg. Ja, eller du kom så tæt på, at røg var lige meget. Ej, jeg var sikker på, at der var en fan af Torps på vej mod mig, han havde set mig, og jeg bare sejlede i min død. Men nej. Ej, det hjælper sgu lidt på humøret, må jeg sige. Åh, det er da ikke det mest komisk, jeg har set længe. Altså, sidste gang det skete, det var en Destroyer, der var sådan i en sidste act of defiance, han... Hammer det. Ja, i min slagskib, ikke det sandt? Nå, ja, hvad så? Du vil sige noget? Ja, ja. Skade. Det var skade. Det gav mig de der, en die hard, det giver de der 10 gratis slag, der er ekstra skade, når du rammer, og mindre modtaget skade, når du bliver rammet, så. Vanvittigt. Nå, skal vi ud og have en border? Jeg havde faktisk egentlig lovet, der noget, jeg ikke holdt. Mm.